Hvad betyder ordet? Trigonometri er græsk og betyder trekantsmåling. Trigonometri er matematik, som bruges til at udregne størrelser af vinkler og længder i en trekant, som ikke lige er til at måle. Trigonometri kan blandt andet bruges til at beregne længder og arealer af bygninger, afstanden i f.eks. rummet eller i en bred flod. Forskel på retvinklet og vilkårlig trekant. Retvinklet trekant. En retvinklet trekant er en trekant, hvor i en af de tre hjørner danner en retvinkel, det vil sige en vinkel på 90 grader. Den pågældende vinkel markeres gerne med et lille kvadrat inde i vinklen. En retvinklet trekant danner grundlag for sinus og cosinus. De to sider A og B, der mødes i en retvinkel, bliver kaldt for kateter. Den længste side, siden C, kaldes hypotenusen. Kogebogsopskrift. Eksempel på udregning af en retvinklet trekant. Når man skal udregne manglende vinkler af en retvinklet trekant, skal man have fat på cosinus og sinus. Hvis vi for eksempel siger, at man har en trekant, hvor målene til siden C, vinkel B og vinkel C er skrevet op, så mangler vi at finde siden A, siden B og vinkel A. Hvis vi starter med at finde vinkel A, så kender vi allerede vinkel B og vinkel C, som er 35 grader og 90 grader. Derfor siger vi 35 plus 90, som giver 125. Derefter minuser du 125 med 180, fordi at der er 180 grader i en trekant. Det giver så 55, og dermed er vinkel A 55 grader. Herefter mangler vi at finde siden A og siden B. Ved at finde siden A, bruger man sinusformlen til at finde siden. Dette kan gøres ved at gange siden C med sinus i vinkel A, og herefter finder du siden. For at finde siden B, kan vi nu enten bruge cosinus eller sinus, og vi har i dette eksempel valgt at bruge cosinus. Udregningen lyder som følger, at man ganger siden C med cosinus i vinkel A, og herefter får du resultatet. Eksempel på udregning af en vilkårlig trekant. Når man skal udregne en vilkårlig trekant, skal man igen have fat på cosinus og sinus. Hvis vi denne gang tager en vilkårlig trekant, hvor vi allerede kender siden A, vinkel A og vinkel B. Først finder vi vinkel C. Det gør man på samme måde, som vi gjorde ved den retvinklede trekant. Så kan vi finde siden C ved at sige sinus i vinkel C gange med siden divideret med sinus i vinkel A. Når vi skal finde siden B, kan vi sige sinus i vinkel B gange med siden A divideret med sinus i vinkel A. Sinus. Sinus er en trigonometrisk funktion inden for matematikken. Den minder meget om cosinus. Sinus beskriver de bestemte forhold mellem siderne i en retvinklet trekant. Cosinus. Cosinus er en trigonometrisk funktion inden for matematikken. Cosinus beskriver den bestemte form mellem siderne i en retvinklet trekant. Tangens. Tangens er en trigonometrisk funktion inden for matematikken. Den minder meget om cosinus. Tangens til en vinkel er det samme som forholdet mellem kateten over for vinklen i en standardtrekant.